Vi er på sådan en fordybelsesuge, byggede vi vores rakuovn, og den er bygget af en gammel olietønde, hvor vi har skåret huller. Og der er et hul til indgangen af brænderen, som bare er en sådan vanlig ukrudtsbrænder, bare på en gas. Og så er der et hul til lidt sådan til udluftning / man kan kigge sådan under brændingen og holde lidt øje med farven på keramikken. For vi har ikke noget termometer, så vi må ligesom lidt vurdere, hvornår det er klar til at tage ud. Og så har vi bare fundet et sådan stort låg, hvor vi har festet keramisk filt. Og det er ligesom det, der isolerer inde i ovnen. Så der er keramisk filt i bunden og på siderne og under låget. Og det gør, at man ligesom kan få varmen så højt op, som det kræves. Og ellers så bygger vi sådan nogle keramiske plader til at bygge en lille hylde, som keramikken kan stå på, mens det bliver brændt.